Radikale Venstre arbejder for en ansvarlig økonomi, grøn vækst, færdig udlændingspolitik og gode uddannelser. Blokpolitik er færdig i Danmark. Danmark har ikke mere brug for rød og blå blok. Vi skal skabe en mulighed sammen for at komme videre i vores land. %25 af landbrugsarealet skal være økologisk. 25% af de varer, vi producerer og eksporterer, skal være økologiske. Hvad siger du til det? Radikale Venstre, tag ansvar. Radikale Venstre vil arbejde for et sundhedsvæsen af højeste kvalitet. Sundhedsvæsenet skal være lige til og godt for alle. Der skal være fornuft i vores prioriteringer, og så skal vi have forskning, så sundhedsvæsenet bliver endnu bedre. De Radikale Venstre vil gøre det lettere at være forbruger. Vi vil forsikre, at dyret bag det hakkede kød har haft et værdigt liv. Vi vil forsikre, at din shampoo ikke giver dårlig sædkvalitet. Og vi vil forsikre, at den afrikanske bonde bliver ordentligt betalt for sin kakao. Fairtrade sikrer fremtiden i den tredje verden. Tag ansvar. Radikale Venstre tror på uddannelse. Uddannelser er nøglen til vækst, velstand og velfærd. Derfor prioriterer Radikale Venstre investeringer i skoler, uddannelser og forskning højt. Radikale Venstre vil give beskyttelse til de mennesker, der flygter fra krig og forfølgelse. Vi vil sikre asylansøgeres værdige forhold, mens de venter på at få deres sag afgjort. Vi vil give indvandrere og asylansøgere ret til skole og uddannelse. Vi vil sikre ordentlige betingelser til de asylansøgere, der skal til at starte et liv i Danmark. Vi vil forenkle arbejdstilladelse. Radikale Venstre vil give virksomheder i Danmark bedre mulighed for at tiltrække og fastholde dygtige medarbejdere fra udlandet. Vi ønsker et samfund, hvor der er plads til forskellighed, hvor alle har lige muligheder for at komme i arbejde og for at tage en uddannelse og opnå respekt i samfundet. Vi vil styrke økonomien gennem reformer, der skal sikre den fremtidige velfærd. Vi tager ansvar for fremtidens klima og vil i Danmark, som er foregangsland for den grønne vækst. Radikale Venstre ønsker at holde boligskatterne og renteforedraget i ro i indeværende valgperiode. Men på længere sigt vil Radikale Venstre arbejde på at ophæve skattestoppet på boliger, der primært har gavnet de rigeste boligejere.